alle sammen, velkommen til den her video og velkommen til mit værelse. I dag vil jeg vise jer rundt på mit værelse og fortælle jer lidt om, hvorfor mit værelse er indrettet, som den er. Når man kommer ind på mit værelse, får man med det samme øje på disse smukke blomster, som jeg forleden var ude at plukke, og som er placeret oven på min reol. Ved siden af blomsterne er et billede af min mor og to andre billeder som en lille statue, som min søster købte, da hun var i Mexico og i Brasilien. På reolens hylder har jeg forskellige bøger, et kamera samt en kasse, som er fyldt med lidt forskelligt. Mit reolsystem er det eneste sted, hvor jeg har nogle ting fremme. Jeg har fokuseret på ikke at have for mange ting på mit værelse, for at skabe en følelse af ro og tryghed, da jeg kan føle mig urolig, hvis jeg har for mange ting fremme. Hvis man går længere ind på mit værelse, vil man lægge mærke til mit kæmpe vindue samt mine planter i vindueskarmen. Jeg er meget glad for blomster og planter og har derfor en del på mit værelse. Hvis det var op til mig, så ville jeg fylde hele mit værelse op med planter og blomster, da de er med til at skabe en naturlig og rolig atmosfære og en følelse af, at man er en del af naturen, selvom man er indenfor. Til venstre på mit værelse har jeg min makeup hjørne, hvor jeg engang imellem sidder og laver min makeup. Noget af det, jeg elsker ved denne hjørne, er mit kæmpe runde spejl samt glasbord. Her har jeg alt min hverdags makeup i en ritual toilettaske samt mine solbriller, headset og så videre. Mit værelse er egentlig ikke så stort, men ser stort ud på grund af det store vindue, som lukker en masse lys ind. Noget af det, jeg elsker ved mit værelse, er dens placering, der jeg får mulighed for at se nogle smukke solnedgang hver eneste aften, hvilken fylder mit værelse med en gylden farve, som er så smuk at se på. En anden ting, som jeg også er glad for at have inde på mit værelse, er dette kæmpe spejl, som har en unik design i hjørnerne. Jeg har valgt at have så mange spejl, som jeg nu kunne, for at skabe dybde i rummet. Og ved siden af min seng har jeg den her virkelig farverige tæppe, som minder mig om Uganda på grund af dens smukke farver. Det var så mit værelse, eller mit nuværende værelse. Mit værelse er endnu ikke helt færdigt, da jeg ikke har udført nogle af de idéer, som jeg egentlig gerne vil. Jeg håber virkelig, at I nød den her video, og at I fik mere indsigt i, hvem jeg er. Vi ses i min næste video. Hej hej!